그래도 불편해하지 않는다. 그녀가 반가운 얼굴을 소개한다. 아버지다. 그도 유명 정치인이다. Ja, det er jeg stolt af. Det er jeg. Og du kan se, hun ligner jo mig. Så det. Undervisningsordfører hos Socialdemokraterne tager rigtig godt imod Annette Lind. Ja. Og så kan du Moses. Og så var det sådan, at det billede af mig stående på den ølkasse... 그녀의 연설은 힘차고 자신감이 넘친다. Retfærdighed, ja, det handler om at acceptere, at nogle mennesker er ikke mere værd end andre. Menneskers liv og værdi skal ikke være afgjort på forhånd.